Til venstre lige over hjørnet, der står et diskotek, som har kørt helt fra Bornholm af, mine damer og herrer. Bornholmsfester 2009. FLB, jeg siger det, Mads, er I ved at være klar det ved? Det kan du sige med Grødkorten. Okay, mine damer og herrer, vi giver ordet videre til Bornholmsfester, Sloveniens til FLB. Kom nærmere, mine damer og herrer. Kom nærmere her. Det er rigtigt, som man kan se, hvem de er. Men det er også her, der er plads fra i Bornholm. Og jeg vil også starte med at give en ordentlig hånd til hovedscenen for at spille alle hitsene, som Jesper også sagde. Er I friske derude, mine damer og herrer? Er I derude? Vi starter med en lille intro her. Jeg vil starte med at præsentere diskoteket lidt. Her på min venstre side, der har jeg lysmesteren Jesper Pedersen. Og på sidelinjen af ham har vi Torben René Kofod. Og mig selv, Mads M. Hansen. Jeg sørger for, at vi får nogle fede hits den næste halve time, mine damer og herrer. Jeg vil lade en lille rap, der lyder sådan her. Vi kommer nu, vi skal ud og vi skal slippe et hånd, skubber ind, vi behøver ikke passe, vi er hit efter hit, og en gammel telefon, vi er næsten af, bare ikke en million. Hvad siger I derude? Hvad siger I? Er der nogen, der kender jer Rune R. på derude? Er der det? Det lyder sådan her. Hvad siger I? Vi skal have mere spæk på den her. Det lyder sådan her. Okay, det var ikke noget, jeg var så vilde med. Hvad siger I så på den her? Mine drenge, de siger, de skal være højere. Hvad siger I til derude? Skal det være højere? En herlig sag fra Medina og Thomas H.
trapperne. Er der nogen, der er sexy bits derude? Er I sexy bits? Kan I lave noget larm derude? Kan I høre det her? Jeg kan ikke høre jer. Yes, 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 yes. Every girl here wanna be ya. And she's a diva. Feel the same now, with me. They say she low down. It's just a woman I don't believe. They say she needs to slow down. The baddest thing around town. She's nothing like the girl you've ever seen before. Nothing you can compare to your neighborhood. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. The way that moving, I can't take no more. I'm moving so I can pull her close. Open up.